Hej alle og ja, velkommen til en ny video inde for Prank Wars serveren her I sidste video, der fandt vi denne søde gris Nå, prøv at er den ikke bare mega sød? Jeg synes, den er mega sød Og jeg spurgte, hvad for folkens, har I nogle gode navne til den her gris? I har kommet med en masse navne Altså, jeg tror, der kom 500 navne i sidste video, som jeg sådan skulle vælge imellem Og det var rimelig svært, men jeg har fundet et navn, som den her gris her skal hedde Men inden vi går hen og giver vores søde gris her et nyt navn Så har jeg lige hurtigt en reklame for nogen, der hedder Seba, som kommer her hvis man går ind på Google og skriver seba.dk kommer man ind i et online spil. Det er Habbo Hotel, som er kommet tilbage for at gøre et stærkt comeback. Man starter simpelthen med at oprette en account, ligesom i alle andre spil. Derefter kommer man ind i spillets lobby. Det er lidt ligesom en hop til en Minecraft server, kan man sige. Derfra der kan man vælge at oprette sit eget rum, besøge andres rum, eller som i mit tilfælde kan man vælge at skifte sit tøj på sin mand, så man kommer til at se godt ud. Som sagt er det muligt at oprette sit eget rum, hvor man kan indrette og dekorere det, som man vil, hvor ens venner kan komme og besøge ens rum. Og her der har vi så et eksempel på, hvordan et fed værelse kunne se ud. Hvis det lyder interessant, så synes jeg, at I skal hoppe ind på hjemmesiden og lave jeres egen profil i spil sammen med jeres venner. Der er også en Discord-server, hvor det er muligt at snakke med andre danskere, som spiller den. Link i beskrivelsen. Så er vi tilbage igen. Og som sagt, hvis det lyder noget for jer, ja, det der sepper der, så synes jeg helt klart, I skal prøve at tjekke det ud. Og tusind tak til dem for at sponsorere den her video. Men jeg skrev som sagt ud i sidste video, hvad, hvad skal vores søde, søde gris her ved? Og der kom en masse fede navne. Men af en eller anden grund, folkens. Skal vi lige være helt seriøse? Af en eller anden grund, så var det den her kommentar her, der fik flest likes Og det er Frederik, der har skrevet grisen Sutsko. sudsko. Hvad biler jeg en Ah, altså, jeg sagde, at I lige præcis ikke skulle skrive sådan et eller andet fjollet og så gjorde jeg det. Men fair nok. Jeg lovede, at jeg ville tage den kommentar, uanset hvad det var, der havde flest likes. Og det blev så den. Og ved du, vi, vi skal simpelthen navngive grisen sudsko. Og jeg fjerner også lige de her for fra Prank. For jeg har fundet ud af, at der er så ikke gennem nogen kis med 64 diamanter. Og jeg har også været rundt og kigge, og jeg kunne finde nogen. Så tak til jer, der skrev, at det bare var en prank. Og at, øh, ja, der ikke giver nogen, eller der ikke, slet ikke nogen keys. Jeg troede ellers godt, det kunne passe, fordi han har mega mange diamanter, ham Judith der. Åh, oh, Enderman, øh, uh, <laughs> Nej, du kan da ikke bare være ned i min kælder, uden at betale husleje. Sådan der, dumme, Enderman, øj! Sådan den der, væk med den. Jeg fik faktisk lige en grass block, det ender for væk med de to. Ikke, ikke ender for dig, bare en ender på. Nå, uh, vi har en anden her. Så vi vinde her, navngiver. Og oh, så skal vores gris hedde Sutsko. Sutsko simpelthen, Nå oh, ja stakkels, det er næsten lidt synd for grisen Hvem er der? Hvad så gris? <laughs> Frænsten er navngivet dig Åh, oh, jeg døber dig her Sutsko Dusch, åh oh, Det er en glad lille gris jeg skal vi ikke se, har vi nogen øh, gullerødder? Jeg skal se, har vi ikke nogen Det kunne være lidt sjovt hvis vi har nogen gullerødder, ellers så skal vi da nok lige have skaffet nogen uh, jo vi har 12 gullerødder her Oh, jeg, vi skal lige over og uh, give Sutsuko. Se, grus Sutsuko. Ja, yeah, vil du gerne have nogle guldrødder? Ja! Åh, yeah. hvad oh, du? Åh, oh, se. Oh, der kom hjerter. Den blev meget glad. Men der har flere guldrødder? Vi ligger vi lige sådan to guldrødder der. Så kan du bare spise dem, når du uh, lige bliver sulten. Sådan der. Åh, oh, Sutsuko er bare mega glad. Jeg har forberedt nogle fede ting, vi skal lave i dag, faktisk. Jeg har nemlig skaffet en masse items over en masse sand. En masse ulokort, og så en masse sådan øh, eksotiske ting og noget mere sand her Fordi jeg vil nemlig gerne lave en prank på Judix og hans kammerater derovre Og øh, hvad den prank er, det kommer ind på lige om lidt Men først skal vi se, hvad filen er det her for noget Der står her, jeg har begravet en hemmelig strategi på følgende koordinater Og så er der nogle koordinater Her er lykke team L Og så står der, men det første mølle, fordi alle har fået den besked Okay, og så står så er der en, der har skrevet her Fest din prank det er kun en dirt blok spy, og så er der en der skriver her. Jeg tog fejlfest. Det er en mega skat. <laughs> jeg tror spyen sat det der skilt for at redde os, og så er der en eller anden der prøver at forvirre med at sætte det der skilt derovre. <laughs> oh nej, oh nej. Ved du hvad så mange pranks, Nu må I se stop. Spyen har været løbet mega langt væk og fundet ud af at der ikke var noget, så tror jeg på ham, og ellers så. Øh Ja, så gætter jeg på, at jeg har set at de skilt være der et stykke tid, så hvis, ja, der rent faktisk var en prank, så er der nok nogle andre, der kom ud først. Men vi skal simpelthen lave en prank på Judix, og det jeg tænker mig faktisk, det er, at Judix, han er på ferie lige nu i Malta, mens jeg optager den her video her. Og han kommer hjem den her dag, hvor videoen kommer ud, hvis jeg ikke tager helt fejl. Så derfor vil jeg gerne lave et stort område over ved hans base om Malta. Altså det er sådan et lidt øh, tropisk sted. Det er fordi han er på ferie. I kan se ind på hans vlogkanal, hvordan det ser ud. Og jeg kunne godt tænke mig at prøve at bygge noget lignende over ved ham. For ja, det, det, jeg synes, synes bare, det kunne være lidt sjovt, ikke? Så hvis vi lige fylder vores inventory her med, ved jeg, jeg tror bare, vi fyrer sand, masser af sand, og så alt det her. Vi skal fylde hele en space op med sand, og så skal vi lave et hotel, tænker jeg også. Det kunne være rimelig sjovt, eller måske nogle parasoller af en art. Men først, så skal vi først lige finde over til en space. Jeg er ret sikker på, at det er den der retning der. Så øhm, jeg vender tilbage, når jeg har fundet over. Jeg kom frem til der, hvor Emil, Julix og Foxy bor. Og jeg tænker, at jeg vil lave øh, den her prank til sådan noget, som... Øh, jeg ved ikke. Prank, prank. Det skal også være måske lidt en gave. Lidt ligesom ja, med Spyplanen, jeg vi lade det der til Comkeen og det med, hvor vi lavede deres hoveder. Derfor tænker jeg, at hvis jeg bygger hele den her ø her ved siden af den om til sådan en Malta-tema her. Så jeg synes er sikkert, at det er mega fedt, og så kan det være, at han kunne tænke sig at beholde den. Ellers så må han jo selv rive det ned og bygge noget andet i stedet for. Men jeg tænker, at vi laver hele den her til, for jeg ved ikke lige, hvordan vi skulle gøre det herover. Det er lidt svært, for det er jo bare et vandfald, og så bor de inde i klipperne. Man måske kunne lave noget ude foran på stranden, men ah, jeg, synes, jeg synes, det er fedt, hvis vi bygger det over, hvor der er alle de her træer. Er. Så jeg vil gå i gang med at få forvandlet hele det her område her. Så vil jeg måske opdatere undervejs, eller så viser jeg bare, eller så klipper jeg bare til, når jeg har bygget det hele. En lille hurtig update, folkens. Jeg har fået, øh, ja, jeg har fået fjernet en del, øh, hvad det, jord og træer og alt muligt andet græs, halløj, der var her på øen. Og den er begyndt at se rimelig sådan sandet ud. Altså, man kan godt se, at det begynder at ligne en <laughs> jeg synes, det bliver godt. Jeg har dog lavet et lille område værre hernede. Jeg har lavet øh, til græs, for jeg tænker, vi kan godt lige lave et lille smule tropisk noget. Ja, nej, måske et lille vandfald heroppe. Så er min plan lidt, at øh, vi skal have bygget et, øh, et form for et lille hotel, eller noget, med udlejning eller et eller andet til nogle ting. Måske en lille bro, og så skal vi lave nogle parasoller, og så egentlig bare få lavet det sådan rigtig jungle tropisk sådan rigtig ferieagtigt, lækkert. Men øh, ja, jeg skal lige have sat nogle flere fakler, for det begynder at blive lidt nu, så det er ikke så godt. Ja, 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 det begynder da allerede at være lidt hyggeligt. Jeg har fået øh, lyst hele øen op og lavet alt til sand, stort set. Og begyndt at få plantet en masse jungle trees her, så det kommer til at ligne, at der er nogle palmer. Vi skal måske lige have skaffet nogle kokosnødder, altså nogle coco beans, vi kan hænge op i træerne. Det kunne være rimelig nice. Men jeg synes selv at det allerede, det begynder at blive decent. Altså jeg tænker, jeg vil have nogle parasoller om på den her side. Det skal være sådan et sted, hvor man soler sig. Så har vi sådan et, et, et tropisk område herovre, sådan rigtig øh, eksotisk. Det er det rigtig nice. Jeg glæder mig virkelig til at, at høre, hvordan Dyrdeks reaktionen bliver. Jeg tror, det bliver rigtig fedt. Men øh, jeg håber i hvert fald bare, at han bliver glad for det. Så jeg tænker i hvert fald nu, øh, der har jeg i lidt forskellige ting. Jeg har lavet en lille sti her, I kan se her. Og jeg forresten, jeg har fået op til fine på. Så jeg har fået min kappe igen. Woo! Og det betyder også, at jeg har fået meget bedre FPS i den nye version. Og jeg kan zoome uden et glass selvom glass er rigtig seje. Så kan jeg også zoome uden nu. Men øh, I kan se, jeg har kun sand og lidt øh, mega mange bambus øh, og lidt kaktus. Og hvad vi skulle have sat nogle kaktuser. Hvad man skulle lave et lille kaktusområde herude? Det kunne da godt være. Men øh, jeg skal i hvert fald tilbage for at hente en øh, masse uld og lidt øh, træ, for jeg vil godt tænke mig at lave nogle, øh, nogle tæpper her øh, derover, hvor man kan lægge og sole sig på. Altså nogle håndklæder, ikke? Og så vil jeg gerne have nogle par og lidt forskellige ting. Så vi skal lige hurtigt et øh, smut tilbage, og så prøve at hente alle de ting. Så pranken simpelthen i hus. Woo! Eller gaven, eller hvad man kalder det. Men <laughs> Judix, han, er i hvert fald, han får i hvert fald en overraskelse, når han joiner, og også nogle af de andre her. Men lad jeg har bygget det her sted herover, og jeg synes, at vi lige skal prøve at kigge på det. Vi skal lige starte med at lave lidt parkour på åkanderen, det er altid nice. Så har jeg sat nogle skilte der, dem tager vi til sidst. Men jeg har simpelthen bare bygget nogle håndklæder her, og sådan en par sol her. Og vi fjerner lidt den her sandblok der. Men I kan hvis jeg lige går i fem mode, så kan I se, at jeg har dekoreret sådan lidt med noget, noget hulam her ovenpå. Det er ikke lige før, vi skulle gøre... Nej, jeg har ikke, mere, jeg har nok lyserød uld til det. Nå, jeg ved ikke, vi kunne gøre det med... Vi gør det med sort uld. Skal lave en sort par det gør vi. Sådan der, det mangler vi lige Godt vi lige giver rundt og kigger på tingene Sådan der, så laver vi lige en sort parasol her Whoops, Det ser allerede mega godt ud Men vi har simpelthen lavet det her område her og Jeg synes det er blevet rimelig godt, der er håndklæder på stranden her Så man kan lige sætte sig på et håndklæde Lige sol så <laughs> og lige nyde det hele Det ser jo rigtig godt ud Og så er der jo selvfølgelig parasoller, så man kan være i skyggen Så er der sat sådan en lille banner op med at så man kan se, at ja, det er jo uh, Team Spy og Fest, der står bag der Så det er rigtig fedt og så øh, har jeg lavet et øh, sandslot ja, med en øh, med vand i rundt om. Jeg synes, det er en sjov lille detalje. Jeg har faktisk lavet to sandslot mere. Jeg har lavet et herovre sammen med det øh, tropiske område herover. Det ser ret hyggeligt ud. Og så er jeg også hernede i den anden ende, hvor vi har lidt kaktusser. Der har jeg også lige lavet et, uh, et lille bitte sandslot lige der. Så det ser jo rigtig godt ud. Men i hvert fald, vi skal lige løbe over. Jeg skal nok fjerne de her kister og crafting table her. Det skal vi nok lige få fjernet der. Men jeg sagde, vi skal lige kigge på skælden af færdsgrad. Hej, Judith. Jeg håber, din ferie til Malta har været fed. For at du ikke kommer til at savne omgivelserne på Malta, har jeg lavet et ferieparadis til dig. Og så festdagen. Så ja, jeg håber han bliver mega glad Men folkens, hvis I kunne tænke jer at se nogle flere Prankos videoer Så skal I hoppe ned under videoen, smid et like Det kunne i hvert fald være rigtig nice Og så hoppe lige ind til Tudiks kanal Og lige skrive en kommentar med, at vi har bygget det her sted til ham Og ellers folkens, må bare have et rigtig godt Indtil vi ses næste gang, vi ses folkens Hej hej